Goddag. Esmen her. Et lille shout-out til mine to dejlige venner, Kasper 1367 og Dafui. De kommer til at lægge en masse videoer ud, og det var dem, der gav mig ideen til at lave min egen YouTube-kanal. Og I skal gå op i søgefeltet og søge det der, youtube.com/dafui, og youtube.com/Kasper 1367, og please se deres videoer, og så abonnere på dem. De laver nogle fede videoer. Det var lige det, jeg vil sige, og jeg kommer også til at begynde at lægge en masse videoer ud. Allerede lidt i gang med alt muligt shit herover. Jeg kommer til at spille noget Counter-Strike, Minecraft, Left 4 Dead, Saints Row, og en smule FIFA pakkeåbninger og sådan lidt af hver. Det var egentlig bare lige det, jeg vil sige. Der er selvfølgelig et link til deres kanal nede i beskrivelsen, men det er bare lige, så I husker det. Vi ses!